Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, denne video er en reklame, er sponsoreret af en lille video, som er Ninebot. Som I kan se her. Ja, lille video. Og hvis det står på ACO, så kan du finde den. Og hvis det står ACO, ikke? Så kører den kun 15 kilometer time. Og hvis det står på drive, som er D, så kan den 20 kilometer time. Og hvis det står på sport, så kan den også 20. Vi ser her. Lige nu står den på sport. Og så jeg viser jer, når jeg kommer hjem. Okay, så altså, jeg står lige nu hjemme. Og min løbehjul. I kan se, hvor den sponsoreret af. Er Ninebot. Så er det her. Og hvis vi gerne have en elektrisk løbehjul, som er el. Lige nu står den på. Jeg kan se, hvor meget strøm er der. Altså, ja. Ja. Og hvis jeg trykker to gange, og trykker en gang. Kommer der lys. Og her bagved fra. Hvis I trykker en gang, så slukker den. Og hvis I skal skifte mode, så trykker jeg bare to gange. Hvis den kører på, hvis den står på ECO, så kører den, ja, som jeg har fortalt, 15 km. Og hvis den står på D som drive, kører 20 km. Og hvis den står på sport som S, så kører den fuld fart, og den kører på sport, og så kører den 20 km også det samme. Så ja, sådan man fungerer løbehjul. Og hvis der har en ringklokke, sådan her, så, og en bremse til løbehjul. Og så lad os gå videre. Med videoen. Men altså, inden I bruger den der elløbehjul, ikke, så skal I også bruge en app. Den hedder Sigway Ninebot. Sigway Ninebot app. Det står lige her. Den kan I gå over og finde. Ja. Og I kan se beskrivelsen. Så ja, på min. Hvis I ikke ved, hvad den hedder. Så ja. Og altså, jeg har sådan en. Hvis I går på min indlæg, som jeg lagde på min. Jeg ser et billede, så kan I se her på min kalender. Jeg har en kinder, to kinder. Altså, det er min lille søster. Og jeg har en til mig selv. Linde. Det er, Linde chokolade. En julekalender, og den kan I se til jul. Den 1. december. Så ja, så kan jeg gå videre. Om andet, I skal bruge til et elløbehjul. I skal have en hjelm. Til beskytte hovedet, så ikke slår sig, og ja, den kan være super her røg. Og husk jeres alder, og ja, hvor gammel I er, og ja, hvor høj I er, så ja. Inden I kører det løb i voksne, eller unge mænd, eller sådan noget, for eksempel. Men dem, der er lille barn, som er for eksempel 7 år eller 8, de må ikke. Så ja. Ja, det er bare for eksempel, det siger jeg bare. Ja, så ja. Videre. Og jeg står lige i køkkenet, og jeg skal til at spise den her. Og jeg skal til at lave speed igen. En glitch speed. Når man siger speeder, okay? Så hygger vi. Okay, altså nu skal jeg til at spise lige nu. Og jeg kommer til at se, hvordan jeg spiser. Altså lige nu. Lige nu skal jeg spise. Nu skal jeg se. Åh, ja. Jeg kommer til at spise nu. Go. Så jeg tror, jeg ender vloggen af videoen, så jeg afslutter den her, fordi ikke så meget video. Jeg vil kun vise jer min julekalender løb i jul. Og ja, og det var en, husk at give den her like, og husk at skrive, og hvis du ikke kan trykke abonner og subscribe, hvis du ikke har abonneret lige nu, eller sådan noget, på et eller andet tidspunkt, så husk, tryk på den subscribe-knap, eller abonner jer. Og tryk på den der klokke der, så I får besked af mig hver video, jeg laver. Og skriv i kommentaren, hvad I synes om videoen. Og vi ses i næste video. Hej.